Ingenting i livet varer evigt. Men nogle ting holder længere. Norton Quantum holder længere. Norton Quantum er den nye generation af supertynde skæreskiver, specielt udviklet med ny og patentanmeldt bindingsteknologi, som øger den skærende ydeevne. Quantums revolutionerende konstruktion gør, at den skærer længere end nogen anden konkurrerende skive. Denne direkte sammenligning viser, at Quantum skærer dobbelt så langt som konkurrerende skiver. Foruden uovertruffen levetid giver Quantum en meget hurtig skæring og høj præcision. Resultatet er et lige snit uden grater. Quantum er væsentligt mere støjsvag end konkurrerende skiver og giver mindre støv ved skæring. Denne reduktion af støv ses tydeligt, når 1 mm Quantum sammenlignes med en 3 mm konkurrerende skive. Quantum er udviklet med energibesparelse i tankerne, og som et resultat af dette har Quantum et væsentligt lavere energiforbrug end andre skiver. Quantum har også følgende fordele: laveste totale skæreomkostning, høj ydelse, høj stabilitet, lav vibration, mindre materialespild, hvidt, køligt og rent snit. Norton Quantum, den nye generation af skæreteknologi.